Mit navn er Nito Shantavagavenian, kendt som Nito. Den første farvede taler i USN's historie. Måske. Det tror jeg nok, jeg ved det ikke. Næste stop, den første brune statsminister af Danmark. Hvad vil du gøre, Inger? Markedsføringsøkonomer, årgang 2015, we made it. Giv jer selv en kæmpe hånd. Kan I høre jer? Før jeg begynder, vil jeg gerne takke underviseren og ledelsen for at have givet mig den kæmpe ære at få mulighed for at holde den her tale. På trods af, at jeg blev forhindret i at kunne være her. Det har betydet så meget at kunne have været her sammen med jer. I lørdag satte jeg mig så ned for at skrive talen. Og jeg overvejede, hvordan skulle jeg bygge den op? Skulle jeg lave den perfekte tale med alle 3 appelformer, retorisk korrekt og en masse intellektuelle citater. Men for en eller anden grund, så dukker der kun Austin Powers citater op. Jeg droppede det alt for meget arbejde. Markedsføringsøkonom i mig tænkte, lav et viralt hit. Lav en rigtig dårlig rap, som alle dem, der florerer på Facebook lige her for tiden. Men efter at have brugt en halv dag på at finde på ord, der rimede på markedsføringsøkonomer, og ikke komme på noget, droppede jeg sgu også stille. Så tænkte jeg, hold den lige fra hjertet. Godt, så langt. Men hvad fanden skal indholdet så være? Hvad skulle jeg starte med? Vi har været forsøgskaniner til en ny studieordning, som har betydet, at til tider så har kommunikationen mellem ledelse, undervisere og studerende nogle gange mindet utrolig meget om et lyskryds i Sydindien. Og vi har haft mulighed for at brokke os og skabe et dårligt studiemiljø, men vi har virkelig taget studieordningen til os, må man sige, alle parter, og fået det bedste ud af det. Socialmiljøet på UCN har været rigtig stærkt. Det har man oplevet, hvis man var del af udvalgene. Og hvis der er noget, jeg ærger mig over de sidste 2 år, så er det, at jeg ikke startede ud med fra studiestart at være en del af udvalgene. Jeg har oplevet så mange nye, spændende og åbne mennesker. Jeg har en serviceøkonom ven, jeg skulle starte revy med. Jeg har fået en finansøkonom som ven, der hjælper til med min startup virksomhed med økonomien. Og en italiensk-spansk international studerende, som jeg har bygget et venskab op med udelukkende via tequila bag Børsens Caféens bar. Og underviserne, I slipper heller ikke. Jeg har kategoriseret jer efter værst, og her er navnene. Nummer 1 værste underviser på UCN. Nej, det er selvfølgelig en joke. I kan tage det helt roligt, for I har gjort det ud over det sædvanlige. Hvor er det fedt at gå på en skole og møde jer undervisere, men ikke kun som undervisere, men som personer, venner og inspirationer. Det er tydeligt at mærke, at I selv mange af jer har været ude i erhvervslivet og brænder for jeres fag. Og I ikke møder også studerende som blot studerende, men I går den ekstra mil, hvis vi tager initiativet og møder os som personer. Jens Nøjstrup, min gode ven. Du var der bare, da jeg skulle til at starte min forretning op med Observe. Der var du klar til at hjælpe mig og bruge dit netværk. Men jeg vil ikke, det jeg ikke vil savne mest, det er ikke din hjælp. Det er din lige på og meget hårde humoristiske sans. Og jeg vil sige tak, fordi du har mobbet mig nok til at få jordforbindelse. Det er der mange, der har prøvet at mislykkes med. Morten Friis, mit forbillede. Du stoppede for et halvt år siden, salgsleder for Nykredit Ny Bolig. Jeg snakkede med Morten for nogle dage siden. Han er her desværre ikke i dag, men han vil rigtig gerne have været her. Morten, du brænder jo virkelig for dine studerende, må man sige. Træner jævnligt, har sit eget ved siden af, passer familie og scorede skolens uden tvivl lækreste underviser. Karen, giv et whoop whoop! En travl mand, må man sige. Jeg kunne skrive til ham omkring mit startup kl. 23 på en hverdag. 2 minutter efter at have modtaget en besked, han havde rykket sin kalender dagen efter, så han kunne mødes med mig. Jeg kunne skrive til ham. Jeg har skrevet til ham en lørdag, hvor han havde familiedag og skulle have movie day med sine børn.
Det var bare helt cool. Og Morten, jeg ved godt, at du nok har misset slutningen af Frozen på grund af mig. Men bare rolig. Den slutter med, at Elsa får prinsen. I love you, bro. Sten, hvor er du henne? Jeg kan ikke se dig, fordi jeg er bag kamera. My man, Sten. Da vi skulle bruge en underviser til en film, så var du bare klar. Og hold nu op din skuespillerevner. Jeg har aldrig set så dårlig en performance før i mit liv. Men heldigvis har jeg Netflix, hvor jeg kan se Denzel Washington og Leonardo. På Netflix er der til gengæld ikke jura på højeste niveau. Det har UCN. Og det er på grund af dig. Tak for det. Annie Stavnsbæk. Søde Annie. Innovationsleder på UCN. Hende fik jeg æren af at møde under min praktik i egen virksomhed på UCN Next Step. Sjældent møder man så hjertevarm og et optimistisk menneske som Annie. Fordi jeg for eksempel ikke havde familien hos mig og fik poppet champagne til min eksamen. Jeg stødte ind i Annie. Hun havde fødselsdag den dag. Jeg fik en æske chokolade, som hun har fået i gave, fordi hun synes, jeg skulle have et eller andet. Det er det type menneske, Annie hun er. Du er helt fantastisk, og tak fordi du brænder for os iværksættersjæle. Og tak fordi du ved, at jeg elsker chokolade. Jeg vil gerne nævne flere, og der er en mere, jeg skal nævne. Jens Kjær. Ammersforsprojektet, det er så fedt, du kan sørge for det og brænder for det. Det har været en af de mest lærerige og fede oplevelser, jeg har oplevet. Og som sagt, jeg vil gerne nævne flere, men tiden løber fra mig. Jeg vil til sidst sige tak for 2 skønne, inspirerende og lærerige år. चलते घूरी हजारों सब है अकेले दिल से मत मारो जब छूटे गाड़ी मुझे साथ लेना. Go. Og nu til markedsføringsøkonomerne årgang 2015. Mine klassekammerater, mine gode venner. 2 år er gået forbi. Og nogen startede på uddannelsen I tror om at finde ud af, hvad det vil sige at være markedsføringsøkonom, og slet ikke blive klogere. Til gengæld er blive klogere på den selv. Andre har haft en klar plan og skal videre på top-up'en. Nogen skal straight på erhvervsmarkedet, og nogen starter sin egen virksomhed op. Andre har fundet kærligheden på studiet. Vi har været fulde sammen. Vi har været fulde meget sammen. Vi har været fulde rigtig mange gange sammen. Vi har skændtes. Vi har grint. Vi har grædt. Nogle af os. Selv ikke hvorfor. Vi har mistet venner og medstuderende til statistik. Willy Fred Christian. Det har sgu været det rene Hunger Games. Men i dag, så ser jeg de udvalgte. Vinderne. Undskyld, Christian. For I har klaret jer gennem store mængder japansk probiotisk drikkeyoghurt, Kotlers enorm unødvendige tunge bog. Og I har været igennem alt for mange tømmermændsdage. Og noget af det fedeste ved UCN efter min mening er, at vi er klasser. Man får mulighed for at komme rigtig tæt på hinanden. Det gør man ikke på uni. Altså det må sgu da være rimelig kedeligt ikke at skulle møde op mandag morgen og være morgengrimme sammen efter weekendens strabasser. Vi kommer alle fra så vidt forskellige baggrunde. Altså jeg havde ikke troet, at en af mine gode venner skulle være en 35-årig landmand ved navn Heine. Heine er nu efter 2 år på UCN blevet salgsleder for SD Kjærsgaard. Tillykke Heine, og tillykke med titlen. Claude, min gode ven fra Congo. Jeg har aldrig mødt nogen med så stærkt et drive som dig. I de her 2 år, der har du både kørt din virksomhed til vækst, startet nummer 2 business op, og formået at gøre din kone gravid for anden gang. Stærkt gået, min ven. En bonusmor har jeg fået. Klassen har fået en mor. Bettina mor kalder vi hende.
Jeg vil ønske, jeg kunne være dit papbarn. Og uden at blinke med øjet, min klasse, I har været det bedste ved studietiden. Kultureliten, I ved, hvem I er. Og jer, der ikke har oplevet dem, så er I gået glip af en redningsaktion af stripperen på Maxim på en beruset søndag. En alt for mange bemærkninger om Morten Friis og Karens numse. Og alle de samtaler med over kantinens alt for dyre mad, der har været mellem himmel og jord. Men vi har alle sammen haft vores egen lille kulturelite. Intern vennekreds. Og det er skønt. Kiggede man over atriummet mandag, i pauserne ude ved rygerummet i krogene eller klasseværelserne, kunne man se jer alle sammen sidde i jeres vennegrupper og hygge og grine over weekendens brænder. Og I har alle haft jeres unikke minder og samtaler og oplevelser, som gør præcis jeres vennekredse helt specielt. Hvis jeg skulle give årgang 2015 et sidste råd med på turen i livet, så skulle det være det, som Denzel Washington engang så smukt sagde. Don't fall backwards, fall forward. Jeg har forinden markedsføringsstudiet taget et bogkursus, gået et halvt år på journalistisk forberedende højskole, rejst Danmark rundt som politisk kampagnemedarbejder, arbejdet i London, gået et år på uni. Jeg har altid gået efter min passion, søgt efter den. Finde det, der tænder mig. Gået ind til valgene med hovedspring. Og inden jeg søgte ind på markedsføringsstudiet, kiggede jeg min kæreste dybt ind i øjnene og sagde til hende, hvis det her ikke bliver det rigtige, så bliver jeg nødt til at rejse væk. Finde min passion. That's it. Jeg står foran jer nu som markedsføringsøkonom. Jeg tog det rigtige valg. Det kan jeg takke UCN for. For at skabe og tilbyde en studieordning og et fag som markedsføring, der har ramt mig plet. Mine venner og klassekammerater, som sørgede for at skabe en hverdag, jeg holdt af. Og sidst, men ikke mindst, praktikmulighed. Da jeg fik mulighed for at komme i praktik i egen virksomhed på UCN Next Step, og fik tid til at bruge al min energi på min egen virksomhed, blev det helt klokkeklart for mig. Jeg skal skabe mit eget. Jeg er nu fuld gang med at etablere min egen virksomhed. Og min første testår, der lige kørt igennem. Jeg vil ikke til at reklamere for min forretning. Jeg kan sige, at jeg har produkter på lige nu, og har de jakkesæt, jeg har set gennem videoen, det er også min. Det er premiumskræddersyede jakkesæt, skjorter, canvas af hestehår. Til markedsbedste pris. Nok om det. Hold lige øje med Adikus, okay? Fall forwards. Om så det, der rykker i dig, det er at blive far. Få de bedste karakterer. Lav frivillig arbejde, lav reklamekampagner, whatever. Giv alt, hvad du har, når du tager din valg. Ikke tænk for meget, just do it. Prøv forskellige ting af. Find ud af, hvad det er, der tænder dig. Og lad være med at gøre tingene, fordi så har du noget at falde tilbage på. Uanset hvad, så er vi alle fucked. Vi kommer til at falde. Vi kommer til at føle smerte og fejle og få nederlag. Det er uundgåeligt. Men ved at tage de valg, som tænder dig, så ser du konsekvenserne i øjnene. Og ved at falde med alt, hvad du har i dig selv, så gør du dig også selv mere sårbar.
Og det betyder, at hvis du bliver ved og ved, så går der heller ikke længe. Så angsten for at fejle, den bliver mindre. Og du bliver bedre til at håndtere fejlene. Når du så oplever de små succeser i livet, jamen så føles det som et kys, et nytårsnat, du har fået efter at have brugt et halvt år på at score skolens smukkeste pige. Følelsen af lykke. Apropos, det var sådan, jeg scorede min kæreste. Fall forward gælder selvfølgelig ikke alle. Specielt tænker jeg på Sten. Hvis du får nogle pludselige tanker om at blive skuespiller, please don't fall forward, stay put. Til sidst, så har jeg bare kun én ting at sige. Som Austin Powers ville have sagt det: groovy baby! Markedsføringsøkonomer, årgang 2015. Alt held og lykke i fremtiden. Og for pokker, skål!